Jeg vil godt præsentere en film ved navn Datteren. Kør. Skat, kom nu. Far, jeg gider altså ikke være ond mere. Jamen, det kan du ikke slippe godt fra. Eko, hvad er din mening? Undskyld, hvad? Hvad er din mening om, at jeg ikke gider være ond mere? Hvad? Jeg vil heller ikke være ond mere, men det er din far, der bestemmer. Ej, nu må I to simpelthen stoppe. I må. Det kan da ikke passe. Helt seriøst. Det kan da ikke passe. Jo, far. Jeg gider ikke være ond mere, okay? Jeg er træt af det. Jeg gider ikke rundt at dræbe uskyldige mennesker. Jeg går. Det gør jeg også. Hey, vent. Stop. Stop. Skatter, vent. Far, jeg gider ikke. Du kan ikke bestemme over mig hele mit liv. Nej. Og jeg er ikke din hjælper mere. Nu går jeg. Det gør jeg også. Jeg er klokket i det. Jeg kan ikke få nogensinde til at elske mig. Det er umuligt. Jeg var ude i mørke skov og beder om hjælp af zombierne. Jeg har brug for et godt råd til hjælp. Min datter og Eko, de er gået imod mig. De gider ikke være onde mere. Gider de ikke det? Nej, det er da helt forfærdeligt. Hvad skal vi så gøre, hvis vi har mistet dem? Hun er den bedste skuespiller. Og Eko er så nu død. Ja, det ved jeg. Men jeg er klokket i det som far. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. At vende sig hen til dig. Ja, det var da et meget godt råd. Det prøver jeg. Tak for tippet. Det var da så lidt. Hej hej. Hej. Skat? Hvad, far? Jeg er i gang med at pakke mine ting. Jeg går ud på en rejse. Jeg er ked af, at jeg har været sådan. Kan du tilgive mig? Ja. Gruppekrammer. Og det var så historien for i dag. Hey, og en sidste ting. Husk nu at blive sammen med jeres familie. Ha' det godt, og hej hej, vi ses.